Så jeg møder tit, når jeg går ud og skal være med til at finde de gode historier, kernefortællinger, vinkle dem rigtigt til den rigtige modtager osv., hjælpe chefen med at komme ud over rampen, at folk tror, virksomheder tror, at det drejer sig bare om den der tekst, og det der kommer ud af munden. Men som visuelle væsener, og som sanselige væsener, og som flokdyr, og det er vi jo alle sammen, så er det faktisk sådan, at vi fanger alle de andre signaler først. Så før du overhovedet går i gang med at sige noget, før din historie kommer over dine læber, så har vi afkodet dig og dine budskaber, og det du står for, om du er tillidsvækkende, om du er troværdig, om det er en, jeg har lyst til at være sammen med, endnu inden din historie er kommet ud over rampen. Og det er fordi, du fortæller historien helt uden ord. Bare ved at træde ind i et rum, med de ting, du hænger på væggen, med den måde, du har øjenkontakt, med de smil, du giver, med den måde, du agerer i kriser, for eksempel. Eller for den måde, du fejrer ting. Om din omsorg. Altså, alle de ting er med til at forme dig som menneske, og det er med til at give dem på den anden side en følelse af, hvem du er som menneske. Og det er også historiefortælling. Så historiefortælling er i den grad visuel, og når jeg er ude at rådgive, så siger jeg altid, husk nu, at du skal ligne det, du siger, fordi det står meget stærkere.